Hovedgevinsten med den her implementering har helt sikkert været, at vi har elimineret en masse dårlig ergonomi. Vi har fået langt højere automationsgrad, som sikrer en stærk produktivitet, også fremadrettet. Og ikke mindst så har vi sparet en masse plads på gulvet, som har gjort, at vi kan bruge kvadratmeterne til direkte operation og ikke bare lager. Det er en kombination af et automatisk lagersystem, som vi har plantet helt fysisk midt inde i vores operations. Flyttet maskiner rundt, så vi kan være her. Sat det i forbindelse med en industriel robotcelle og selvkørende robotter på gulv, så vi ligesom har 3 kategorier af robotter. Så gevinsten ved at implementere et system som det her har helt sikkert været, at hvor vi før håndterede tunge kasser, det bliver nu håndteret automatisk med robotterne. Og det er det, der vil være hele ideen bag ved det. Kunne vi så samtidig hæve produktivitet, jamen så var det et win for os, og det er det, vi ser nu. Et eller andet sted så er det flere teknologier sammen. Det er det, jeg synes, der er mest fascinerende. Fordi AutoStore i sig selv er en meget standardiseret løsning, som man kan udvide, og man kan lave, som man vil. Men den er tit afgrænset inden for AutoStore. Det, vi har lavet her, sammen med Robotools blandt andet, det er, at der er blevet lavet et konvejersystem, som gør, at man egentlig tager varerne ud og ind igen automatisk af AutoStore. Og det gør det lidt specielt. Det, der har imponeret mig mest, det er, at man har taget godt nok en velkendt teknologi, men så har man skubbet til grænserne for, hvordan man bruger det og hvordan man installerer det. Danfoss har også været ude og trykke integratorerne og sige, at I skal levere noget, som vi ikke har set før. Jeg tror, at andre virksomheder kan lade sig inspirere af det her, at selvom man ikke skal ud og bygge en helt ny fabrik fra bunden, så kan man godt designe nye automationsløsninger ind i eksisterende produktionsmiljøer og samtidig være med helt på kanten af, hvad teknologien tilbyder.